det gør. Kunne du ikke lige blive over på din egen halvdel af vognbanen, din nar? Fucking nar! Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til! Yeah, jeg var bange for, at jeg glemte mine solbriller i et andet køretøj. Men det havde jeg slet ikke, det jeg lige... Oh my god, man. Altså, seriøst. Så vågner man sgu bare op til gadetrusler her til morgen. Hvad fanden er det for noget? Så jeg kunne altid sige, at hvis du kommer ind på mit turf, så får du fandme et sandalskud lige bær. Med præcision. Så Erkam, altså, det kan jeg sgu godt sige dig. Jeg ved ikke, om det var Gekko eller Eko, eller hvad fanden det var. Men det er Erkam... E-K-R-I-M... Ja, koblingen ned også. Vi er ikke over i, luksusdyret. Så jeg starter lige ud med morgentrussel, lige får monsteren hvor lige vågnet op til. Og, kom nu mit tøf! Så får det til dag. Det synes jeg sgu meget fedt skrevet. Meget fedt skrevet, jeg skulle sige det. Når sådan noget der, det går lige i mine lattermuskler, så kan jeg lide det. Helt uden tvivl. Og selvom det er rigtigt, så synes jeg bare stadigvæk, det er fedt skrevet. Hvis det var Mustafa og hans mor og hans kone og alle dem der står deroppe og venter på, at man kommer ind i deres tøf. Så står hun bare der. En lille sur fed trumadamme der. Det kan jeg fandme godt se det sjov i, det kan jeg så godt ikke. Godmorgen, Erkam, og tak for en rigtig, rigtig fed besked. Tusind tak for det. Det var tosset godt, det der. Det tror jeg var lige det, jeg trængte til at starte dagen på, du. Ja. Jeg er på vej ud for at hente mit første skolebarn, og så er dagen ligesom gået i gang. Lad os tage den derfra. I min stream her i søndags, ja, der havde jeg en lille pige inde. Hun var ikke særlig lille. Hun var faktisk 17 år. Hun har fået mig til at tænke, altså der er nogle mennesker, der påvirker en. Ikke så meget det, de siger, men den måde, de siger det på, eller et eller andet den stil, ikke? Så det er sådan lidt et emneskifte her fra sjov og spas og lir til sådan lidt mere alvorlige. Pigen har haft en hård opvækst. Nu er det ikke, fordi jeg vil sidde og snakke om hende. Det er ikke det, der skal ud på. Men hun sagde noget, som ligesom har fået mig til at reflektere lidt over min egen barndom. Vi siger lidt, at hvis du har en, der overhovedet ikke har haft en slem barndom, hvor alt bare har været rosenrødt og blomsterfyldt og sukkerrigt og alt muligt, ikke? Altså alt har bare været det skønneste skønne, og kunne overhovedet ikke forestille sig, at der foregik noget ondt ud i verden. Hvis det var, at det var sådan en, det var en slags. Og så en anden slags, det var måske, hvor du har fået et par lussinger og nogle tæsk i røven, nip i øret, og så var det det. Det er næste børneopvækst, ikke? Og så den næste igen, det er der, hvor du bare får pryl fra morgen til aften, og hver gang du gør noget forkert, druk. Og hvad dertil ellers hører, ikke også? Der sidder jeg så og tænker, så er der sådan en barndom, hvor man bare har fået pryl, ikke? Fra morgen til aften. Så det er tre forskellige typer barndom, og der er sikkert flere. Men det er sådan for at sætte dem op i grov relief til hinanden, og perspektiv i forhold til hinanden. Sådan ligesom, der er sikkert også noget, nogen imellem, nogle gråzoner, eller hvad fanden vi skal kalde det, ikke? Pointen er bare, at jeg begyndte at reflektere over min egen barndom. Og den var nemlig den der med et par lussing og niv i øren og et par røvfulde, ikke? Men jeg synes jo personligt ikke selv, det har været slemt. Der er, som jeg siger, dem, der har haft en sukkersød barndom, har haft det sådan, ikke? Altså, de vil se det som værende noget slemt. Og så den der, hvor barnet får tæsk, jamen, det vil de jo føle som ekstremt slemt, ikke? Altså, overlagt vold og alt muligt. Men igen, det er jo det der med, at vi har vores egen barndom på den måde, vi nu har den på. Vi har vel ikke altid fortjent de tæsk, vi har fået. Det tvivler jeg satanemme stærkt på. Jeg ved i hvert fald, jeg har gjort mig fortjent til min egen tæsk, fordi jeg havde hovedet op i røven. Og jeg havde aldeles ikke ørerne med mig, når min far sagde, nu står du her! Okay. Og så kiggede han. Og så tænkte jeg, jeg kunne da lige se, hvad der foregik derovre. Fordi så mit ADHD, den lige spillede ind og sagde, Du skal da ikke stå her. Nej, det skal jeg heller ikke. Det har du for meget energi til. Hov, hvad er det der for? Nej, og så gik jeg min far ellers. Kommer tilbage. Hvad fanden, knøjt? Hvad har du gør? Min far har ikke haft løse hænder. Jeg tror, jeg har fået tre alvorlige lussinger, som jeg kan huske. Nej, jeg ved, jeg har fået tre lussinger. Og to af dem kan jeg huske, hvorfor jeg har fået. Og den ene, det var, at jeg havde lært et nyt ord op på skolen. Det nye ord, det var bolle. Så jeg kom hjem, mens min far han lå og legede. Altså, moslet med sin kæreste ind i sengen.
Og det vil sige så, at de havde tøj på. Og så siger jeg, far i boller. Jeg har aldrig set min far komme så hurtigt ud af den seng før. Altså, hold nu kæft, mand. Jeg nåede knap nok færdiggøre den sætning. Så swing, så stod han bare foran mig. God dusch, ind på det vars. Kæft, man. Det var den ene af dem, og det var selvforskyldt. Men bemærk venligst, jeg kan sidde og grine af den i dag. Bemærk venligst det. Jeg havde ikke min far på nogen måde. Jeg har respekt for min far. Min far var den, der tog sig af mig, da min mor fandt ud af, at hun ikke kunne have både mig og min søster, og hun ikke, fordi jeg var ikke så selvstændig, som min søster hun var. Så derfor, ja. Så vi snakkes lige ved senere. Skal jeg prøve at se, om jeg kan holde den her i gang, eller... Jeg kan prøve at se, om jeg kan huske at fortælle jer om losing nummer 2, men det her, det var første lus. Tredje losing kan jeg desværre ikke huske. Jeg ved bare, at jeg har fået den. Ja, det lyder forkert, ikke? Jeg kan huske, at jeg har fået den, men jeg kan ikke huske, hvad jeg har fået den for. Det er nok sådan, det skal komme ud. Der er så mange løse dele i det her køretøj, det er helt åndssvagt. Det er helt åndssvagt. Altså, seler og alt muligt. Jeg fatter simpelthen ikke. Jeg mener, det her er 17'eren, og den, jeg kørte i, det var 15'eren. Kunne I høre det? Jeg tager lige en gang til. Og sådan, altså. Det rasler bare over det hele. Helt nede bag, lidt op midt i, så lige derover og derover, og sådan noget seleværk, jeg var om og ender på. Og så får jeg at vide, ja, gå hjemme, om jeg så ikke får at vide. Vi ses i morgen. Nej, vi ses torsdag. Hvad siger du til mig, unge dame? Det var min lille lille pige, jeg nemlig troede, vi skulle ses onsdag. Jeg husker ikke til dig. Jeg siger, hvad jeg er gået glip af? Jamen, det er grundlovsdag. Helvede, mand. Og så står alle lægerne udenfor, mens jeg står der og tænker, nu sagde jeg det spændende. Og de står sådan lidt af smågrit af mig. Jamen, altså, vi tager bare fri i morgen. Det skal du ikke tænke på, Brian. Du fortsætter bare med at arbejde. Knor jeg lige det der. Så er nogle slemme læger, der bare synes, der skal tages fri hele tiden. Altså, vi tager fri i morgen. Og hvad for det er alle? Kommer jeg herind, så sidder jeg og skiller lidt ud på mig selv. Fordi jeg kigger for lidt i den skide kalender. Kigger alt for lidt i den skide kalender. Jeg har slet ikke styr på, hvornår vi er fri. Det er det, jeg siger. Jeg vil bare gerne have 52 uger, der er ens. Kunne det lade sig gøre, vil det være skønt. Og så kunne man ligge den 24. i weekenden. Og så kunne man ligge den 31. i weekenden. Altså... Ikke alt det. Og ikke alt det pis, der er med at gå og bytte rundt på alt ting og sådan noget. Det er kraftedeme frustrerende. Og så lige så er man helligdag, og så er man fri, og så er man 7 ugers sommerferie, og så bliver man sommerfyret. Ja, forresten, jeg bliver sommerfyret. Jeg får en fyringsseddel. Så det er bare fedt. Så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal give jer i de 7 uger. Jeg tror bare, vi tager en chiller, og så ses vi igen efter 7 uger. Fordi jeg har... Okay, det kan godt være, der kommer nogle vlogs ind imellem, hvor jeg tænker, nu prøver vi lige at vlogge på almindelig vis og noget, ikke? Altså, lave noget andet end det her i hvert fald. Det kan jo være, man skulle tage og kigge efter nyt arbejde. Det kunne også godt være, selvom jeg elsker det her. Så kan det være, man skulle prøve at kigge efter nye arbejdsgiver, fordi der er så meget ballon med ham vi har. Jeg ved ingenting. Jeg synes, det hele det er... Jeg har ikke bedt om at blive sommerfyret i år. Det har jeg gjort de andre år, der er ikke blevet sommerfyret. Og så fik jeg at vide, nu skal du arbejde. Nå, så må jeg arbejde. Så sidste år var der ingen sommerferie til mig. Og for i år, der havde jeg sommerferie, fordi der fik jeg Kirsten, og der havde jeg sagt, hvor er min, jeg har fået en valp. Nu skal jeg hygge mig med min valp. Og jeg har faktisk fået den sådan, så det passer med, at jeg får den hjem i starten af juni, eller slutningen af juni, starten af juli. Så der kom Kirsten jo så ind i billedet. Hold da op, det tog da lige en drejning. Men altså hun og så... Jeg forsøger faktisk lige at backtrack, og det går ikke særlig godt, kan jeg mærke. Hvordan kom vi derover? Jo, det gjorde vi, fordi jeg snakkede arbejde og sommerferie, og så hvorfor sommerferien ikke blev afholdt for 2 år siden. Eller blev afholdt for 2 år siden, og ikke sidste år. Men derimod så har jeg arbejdet hver juleaften, fordi det rører mig så meget. Altså, den eneste grund til, at jeg skulle holde fri juleaften, det er, hvis jeg skal over til Sjælland og sammen med min datter og holde jul derover. Så gør jeg det gerne. Så holder jeg fri juleaften. Men hvis jeg ikke skal noget juleaften sammen med min datter, så holder jeg ikke fri. Og så bliver det så som regel også nytårsaften, vi tager med, mens vi er derovre. Og selvom det er hårdt for de gamle, at det var to højtider. Men igen, altså, det er jo så også fordi, de vælger så at sige til alle de andre børn, vi er på Sjælland og dub, og lige så vælter huset bare i mennesker fra morgen til aften. Og, altså, så har der været en knald på, det er en hel uge, hvor de et eller andet sted skulle have ferie og holde fri og alt sådan noget. Og det bliver bare en uge med ren servicering, ikke? Så kan man sgu godt forstå de gamle lidt gamle, at de også gerne... kan vi ikke lige prøve at lade være med at tage en hel uge næste gang? Det kan vi godt. Så lad være med at komme. Kan vi prøve at... Kunne I tænke at komme over julen?
Ja, ja. Skal I noget nytårsaften? Nej, egentlig ikke. Så der prøvede vi så året efter. Der prøvede vi så stille og roligt med... Stille og roligt med en nytårsaften og en juleaften, og der var ikke nogen af de andre, der fik noget at vide om, at vi var til stede. Det gjorde det lidt nemmere for de gamle. Så var der ikke så meget servicering. Så var der bare madlavning til mig og min datter, og samvær med mig og min datter. Og det plejede egentlig at gå meget godt. Jeg vil smutte over tanke. Det er sådan set derfor, jeg kører den her vej, fordi der er tre streger tilbage på brændstoffet. Altså, det er lidt sjovt et eller andet sted. Kører et køretøj som det her, hvor du kører gear, og du kører alt muligt, ikke? Så lige pludselig så... Var det... Laver hun ballet? Hvorfor sad hun og smilte sådan til mig? Det lignede lidt nogle øjne, jeg kunne genkende, men jeg tror nok, de skal være på en skole lige i øjeblikket. Men mindre hun er på vej over til sin kæreste over i Terndrup. Det er det der med, når du snakker med børnene, så får du noget at vide om børnene. Også selv børnenes søstre. Jeg tror, den er på vej til Terndrup, og jeg tror, den kommer et andet sted fra, hvor jeg lige har samlet op her til morgen. Men jeg kunne ikke se, om det var hende. Og hun kunne ikke se, om det var mig, fordi jeg havde ikke summet ude i forruden. Jeg kunne ikke se, om jeg... Nå. Hvad fanden var jeg ved at sige, inden jeg opdagede hende? Jo, køretøj som det her. Altså, når jeg kører i det andet, så kører jeg langsomt. Og stille og roligt, optrækker og alt muligt. Og jeg må så også sige, at tiden er stort set den samme, jeg afleverer på. Om jeg så kører stærkt med 80 km i timen ned over alle veje og alt muligt. Undtagen byområder. Tag nu sammen, ikke? Altså, jeg... For helvede. Selvfølgelig ved I sgu da godt, jeg kører pænt, ikke? Jeg kører kun 100 max. Jeg kan max køre 100. Det står nede i bagruden. Pointen er bare, at jeg synes, det er sjovt. De to forskellige køretøjer kører på vidt forskellige måder, men tidsmæssigt er jeg stort set frem samtidig. Det synes jeg er lidt mystifistisk. Der er en rovbipper. Tak. Den drejer jeg. Det er sådan en fin rovbipper. Men jeg vil gerne lov at sige tak for morgentruslen. Det var dejligt. Det var lige det, jeg stod og drikte til. Det var vist bare det, der var at sige. Og så må vi finde ud af, hvad filen der skal ske i sommerferien, fordi lige pt. Har jeg ikke den fjerneste idé. Skal jeg streame endda? Sidste sommer, hvor jeg streamede, der står der ingen til at komme ind og kigge, så det tror jeg faktisk ikke lige, jeg gider. Sommerferien, der render jeg alle sammen rundt og laver noget udenfor, eller forhåbentlig laver noget udenfor. Totalt aktive mennesker, og tager på ferie, og langt væk hjemmefra, og alt sådan noget fedt noget. Sol og sommer er bare ikke mig, og det bliver det aldrig. Jeg gider det ikke. Jeg synes, det er fæsen, det er kedeligt dusk, og det lugter af tis. Og så bliver jeg totalt rød som en hummer. Så derfor så synes jeg ikke, sol er fed. Jeg synes heller ikke, varme er fed. Jeg kan godt lide 23 grader. 23 grader er faktisk lige før, det begynder at blive for mig. Slut, brud, finale, ikke mere kabale. Jeg vil tage over tanker, og så ses vi senere. Jeg ved ikke, om Überfyrsten gør noget som helst i dagens løb. Det er jo trods alt tirsdag. Vi ses senere. Ja, lige præcis. Godt nok. Jamen, vi har lige en generet person herovre, som også er fra vores firma. Yeah! 59 liter. Sådan. Så er der styr på det. Jamen altså, det er altid godt at få tanket, og tanken den er fuld igen. I stedet for de der skide tre streger, som jeg lå og rullede med her tidligere. Jeg magter det ikke. Klokken den er ved at være 12 barn, og jeg har kun ét 12 barn. Min Leppe, hun skal ikke med hjem i dag, fordi det er tirsdag. Og tirsdag, så skal hun ned med en kontaktperson. Hov, jeg har glemt at lægge alle mine ting på plads. Det vil sige, så inklusive de mobiler, jeg har i lommen. Satan, så stor. Og det vil sige, så jeg glemmer min musik. Ej, nu må du kraftedeme holde op, mand. Så bliver jeg forsinket alligevel. Mamma mia, mål, du bor nu. Jamen, jeg kan ikke køre rundt uden musik, mand. Det er sindssygt. Hvordan skal jeg fungere? Så ved jeg sgu ikke, om folk kan være der, hvis de ikke kan det, så er det bare ærligt for dem. Straks tilbage. Jeg har fået redigeret lidt, og jeg har fået noget at spise, og Kirsten har ikke kigget lygtepæle, da jeg bad hende om det, hvilket irriterer mig, når hun gør det. Beder hende om at gå ud for hendes egen skyld. Det er sgu ikke for min skyld. Hun er gul i øjnene samtidig, når jeg kommer hjem. For eksempel i går, åbne døren, pum, så var hun bare væk. Det er vist hastet, det der, hva'? Men så forstår jeg ikke, hun ikke hører efter, når jeg siger noget til hende, mand. For helvede kraftig helvede fuck. Der har jeg sagt til hende, at du skal sætte hjem og gå i tirsken og bede om det. Når jeg siger lygtepæl, så er det kraftedeme ikke for sjov skyld, mand. Kraftig helvede fuck. Jeg er på vej op på storskolen efter min lille pige her klokken 12. Min lille pige skal med hjem, og så er det sådan set det. Lyngens Maskinservice. Lyngens, L-Y-N-G-E-S. Lyngens Maskinservice. Der er brugest. Nej, for. Jo, mugo. Ja, det var da så alle dyr i haven, ikke? Jo, det var det. Jo.
Jeg tror nok, det hedder et herberg. Vi har sådan et center her i byen. Jeg flyttede fra en by til en anden by, eller flyttede fra en by til den her by, fordi at vi fik et nyt omsorgshjem, hedder det. Og det gør altså, at der er nogle mystiske typer her i byen, der ser noget farveløs ud, faktisk. Det er faktisk, jeg er lidt imponeret over, at mennesker kan se sådan ud. Det er lidt uhyggeligt, ellers det. Det var ikke det, vi skulle snakke om. Jeg skulle tømme min lomme, det fik jeg aldrig gjort. Jo, det fik jeg gjort. Fedt nok. Jeg har bare ikke fået det sat på plads. Jeg vil bare sige, at jeg er den der smule, der er ikke så meget at snakke om. Jeg kører der hen ad barn, og så får hende hjem. Så må vi se, om Yberfyrsten har fundet på noget andet mystifystisk til os. Jeg kan ikke komme over, når jeg er fri i morgen. Goddammit. Der er rovbibber. Altså, der er 2 rovbibber, 3 rovbibber. Hold da op. Kan I så føre ordentligt? Er det dyreseks, det der, der sker? Hvad er I gang i? Kan I så opføre ordentligt? Åh, de slås om magen. Nej, det var ikke dyreseks. Det var 3 rovbyer. Så fang da dit eget foder for hele dit dogne svin, man. Altså. Jeg går da selv ned og handler. Det skal de sgu da også gøre, man. Jamen, vi har ikke noget dankort. Nej, men så kan de jo fange deres eget foder, ikke også? I stedet for det der med at bare stjæle fra hinanden. Ja, det er en af de ting, der er ved rovdyrsverdenen. Havde jeg været tilbage i stenalderen eller sådan noget, jeg har tabt fuldstændig. Jeg har tabt fuldstændig, og overlevelse, det havde jeg ikke kunne, eller noget som helst. Jeg tror, jeg var død 3 uger efter fødsel, og sådan noget. Jamen, du får da modermælk i den periode. Ja, og min familie er bare virkelig sejt til at overleve. Så jeg tror, vi var gået bort. Og hvis jeg endelig skulle have overlevet det, så hvis jeg endelig fandt en mage, så tror jeg, hun har slået mig ihjel. Riddertiden, der tror jeg, jeg er blevet fængslet konstant, altså. Fordi man har ADHD. Nu så jeg nogle DR-programmer, som et eller andet sted fortalte lidt om den periode, tidsperiodes problemer og sådan noget. Og der var nemlig en dreng, han havde krudt i måsen, havde været på sådan nogle forskellige hjem, hvor du tæsker løs på børn og sådan noget. Så tænkte han, hvis jeg nu lader være med at bo der, så bliver jeg fri for tæsk. Så stak han af, og for hver gang jeg kom tilbage, så fik jeg tæsk. Det ender så med, at han stikker til søs og havner op over i USA. Og over i USA, der kan de heller ikke styre ham, der vil de heller ikke have ham. Så de sender ham tilbage. På båden kunne de heller ikke have ham. Altså, han er virkelig fedt troublemaker ude lige. Og så til sidst så fandt han ud af, at det var bedre at være inde i fængsel. Fordi der var der faste rutiner, faste rytmer, faste ditten datten. Hvis du gjorde sådan og sådan, så fik du tæsk. Det kunne han forholde sig til. Han endte med at blive forfatter, mens han sad derinde. Jeg synes bare, det er sjovt. Et eller andet sted, at en dreng med så meget krudt i røven, han ender med at skrive sin egen... Han ender med at skrive en bog om et eller andet, mens han sidder inde i fængsel. Så snart han kører, bliver løsladt og kommer ud, så går han direkte ud og laver ballade for at ryge ind igen. Der var måltider, der var tidspunkter, der var slavisk, dak, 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 det var til at finde ud af, skriver han, eller siger han i sin erindring. Et eller andet sted, så synes jeg sgu da, det er sjovt et eller andet sted at tænke på. Så ud fra det, han har foretaget sig, og det, han har skrevet omkring sig selv, har man antaget, at han... Fordi han har jo gået i skole, han har jo været undervist en smule, så derfor kunne han godt skrive selv. Men det var ikke noget, der var sådan voldsomt meget udbredt i den tid. Fordi ud fra hans beskrivelser, der ender man med at tage konklusionen, at han har ADHD. Vi ses senere. Jeg vil bare sige, at jeg er dejlig. Ja, det er jeg nemlig. Jeg har hentet mit 12-barn, og jeg har sat mit 12-barn af i tjot. Og lige nu er jeg sådan set på vej hjemme, for jeg har trykket 2 gange på turen derovre. Og der er ikke kommet nogen privatrejse op, der er ikke kommet noget fra Yberfyrsten, så jeg tænker ikke, der er noget fra Yberfyrsten. Jeg ved ikke, om der er noget fra Yberfyrsten. Det finder vi ud af senere, når den gang siger... Og så ved jeg så, at så har jeg ikke særlig meget tid til at redigere, og så skal jeg bare hurtigt hjem og afsted igen. Så det er sådan set det, der foregår lige i øjeblikket. Så jeg er på vej hjem her. Vi ses her. Eller noget. Eller sådan. Ja, noget. Så. Jii. Noget. Så. Ja. Noget. Jii. Klokken er slagen 14. Ej, det er den så ikke nu. Den er 13.49, og jeg er på vej over for at hente min total lille lokal tur, som blev udvidet. Så det vil jeg gøre nu. Jeg har ikke hørt fra hende, så jeg går ud fra, at hun skal hentes. Men hun nævnte et eller andet med, at der var en af de nærmere afhentningsdage, som var aflyst. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var for en. Og det var torsdag, eller hvad det var. I don't know. Sådan noget går ikke så vigtigt. Det er så meget op i, det gør jeg ikke. Jeg går op i det, hvis jeg skal huske det. Hvis jeg ikke skal huske det, så er det lige meget. Jeg kan godt se, det er ikke smart. Men nu kører jeg saftsusen bare lige den vej. Jeg kan lige se, at hækken den snart skal klippes. Og jeg har noget hækken, der kipper, eller tilter, eller et eller andet. Jeg måske skal have den klippet ned, så den kan rejse sig. Men det er så det, jeg er i tvivl om, hvor langt ned skal jeg så klippe sådan noget. Fordi jeg så en anden mand, han endte med at klippe sin helt i bunden. Og jeg overvejede også at rive den op. Jeg overvejede at rive rigtig meget af mit buskads i haven op. Men jeg bruger som bare ikke om den nøgenhed, der bliver, fordi jeg kan godt lide at gå nøgen rundt i mit eget hjem. Jeg gider sgu ikke folk lige stoppe op og kigge, fordi jeg står derinde. Det var derfor, jeg købte et hus. Det var for ikke at bo i lejlighed. Så jeg skulle bo over for en anden boligblok,
hvor de kunne kigge direkte ind til mig. Der kom en bil derude. Den kan jeg godt nå, for den er helt derude. Det er ingen problem at nå den. Der er spørgsmål, om der kommer en lige her. Det gjorde der ikke. Så jeg er på vej over efter min lokaltur, og det gør jeg så med det samme. Så derefter så må vi se. Jeg tror ikke, at NT putter noget ind, efter hun har flyttet. Det er både til fordel og til ulempe. Fordi jeg kommer ikke ud og køre med andet. Men samtidig så kan jeg godt lide, at jeg ikke kører med mere. Altså, jeg er sådan lidt en doven skid. Det er jeg sgu ikke lige så godt. Kunne du ikke lige blive over på din egen halvdel af vognbanen, din nar? Fucking nar! Vi ses senere. Jeg fik en opringning, mens jeg var... Inden jeg kørte min 14-tur, så det vil sige, så mens jeg var hjemme der, ikke? Altså, inden jeg kørte min 14-tur, fik jeg en opringning af bossman, så siger han, du må gerne komme over og hente din egen bus, og det må gerne gå hurtigt. Okay. Og så altså, jeg tænker, jeg har lige en tur, jeg skal køre først, inden jeg gør noget som helst. Og så altså, jeg tænker, den her bus er sådan set ikke beskidt. Der ligger en enkelt gren eller pind nede bagved, det er det. Jeg har et børnesæde, jeg lige skal have med. Skal lige huske. Så regner jeg sådan set med at gå køre over og hente min bus nu her, fordi så er det nemlig overstået. Så har han fået sin bus tilbage, jeg kan få min bus tilbage, aircondition virker i den her, den af virker også i min egen, håber jeg på. Og så tænker jeg, der hvor jeg afleverer den der 14-tur, er temmelig tæt på, hvor virksomheden ligger. Og i princippet, så skal jeg bare, så har jeg cirka et kvarter til at skifte bus, mens jeg er derovre. Så det er ikke helt dårligt. Og det er bare mega fedt at være mig, fordi så kommer ting til at passe sammen. Jeg har kørt min 14-tur, og det gik rigtig godt. Jeg fik hende samlet op, og hun var mega galt. Jeg var totalt opladt. Hun var ikke galt, men hun var... Hun er mega god til at holde minen. Hun var god til at holde minen. Så det uanset hvad jeg sagde, jeg kunne bare ikke få hende til at krakalere. Så foreslog jeg hende, hun var min bedste fan og sådan noget. Jeg gider overhovedet ikke se din YouTube-video, de er mega kedelige. Okay, fair nok. Nej, men altså, hvis jeg skulle være fan af nogen, så skulle jeg være fan af mig selv, siger jeg så bare til. Hvilket jeg er mega fan af mig selv, det er faktisk. Jeg har lavet en anden YouTube-kanal for at abonnere på mig selv. Det er sådan noget, nørder, de gør. Problemet er bare dem, der giver ikke en seervisninger. Det er der pølse. Det er mega trials med trials på. Så jeg er faktisk på vej op for at bytte bus. Så det vil jeg lige gøre. Bytte bus. Og så er det faktisk 15 turen lige om straks. Og når vi så har gjort det, så er det hjem. Fordi så er jeg fri for at bytte bussen efter turen. Og det synes jeg er en fed idé. Det er fed, ikke? Det kan du godt se, det er fed. Og så kan vi komme over og køre stille og roligt igen. Og børnene kan blive glade, fordi de ikke selv skal åbne lågen. Og sidde der. Ja. Ah, så stærke de heller ikke. De smukke børn, nej, ikke smukke børn, men små børn. De har ikke mange muller, de små børn. Der er en, jeg har, han er godt nok værd en spaghetti. Man skulle tro, han var spaghetti, mand, med pølsemave. Altså, du ved, du tager en pølse, og så skærer du den over, så stikker du en spaghetti, en spaghetti, en spaghetti, en spaghetti, og så en spaghetti, og så tager du en lille pølsestump og sætter på som hoved. Det er alt, hvad han er. Det kan godt være, han havde en tændstikkrop, det ved jeg ikke. Han er en tændstikmand. Der er ingen muller på den lille dreng. Han forsøgte, og så var der nogen, der hjalp ham indenfra, som var stærkt opvist om, det kan jeg godt selv. Det synes jeg faktisk, det var lidt sødt faktisk, synes jeg. Vi ses senere. Vi er tilbage i svømmehallen, yeah! Og jeg har rigeligt med tid til at hente mine skolebørn, for klokken er 14.38. Så det er så godt. Jeg spurgte jeg lige bossman, nu når han alligevel fies rundt ind på værkstedet og lavede ingenting. Ej, han var rundt med en vaskehælde. Vaske, en gulvvaskemaskine, tror jeg, det var. Den render rundt med derinde, og så siger jeg, må jeg tage den her og skrue den fast? Nej, han bare bliver lige rødglødende. Nej. Det havde jeg også lidt på fornemmelse, jeg ikke måtte. Det er derfor, jeg kommer og spørger dig, ikke? For jeg gjorde det andet sammen med Allan i den anden bus, og det vil han bare ikke have. Det vil han bare overhovedet ikke tale om. Det skulle han bare ikke overhovedet ikke tænke på tanken. Så siger jeg så, hvad så? Må jeg lime den fast? Nej, du kan prøve ruden. For helvede, boss man. Så kommer der jo, og der er klister på den her nemlig, sådan. Så får du de der skide pletter der hver eneste gang på ruden. Og det er altså ikke dem alle sammen, du kan få af din rude. Så jeg har sådan en dims der, jeg ikke aner, hvad fanden jeg skal gøre ved. Og irriterer det mig? Ja, det gør det. Det er simpelthen BE-lastende, mand. Hold da kæft. 11 km, og den ligger på 14,9. Der er eddermame nogen, der har kørt røden i den her for lige at sparke Timmy. Nå, okay. Jamen, der er altid nogen, der skal ødelægge det for andre, ikke? Og det er igen derfor, at ens bus ikke skal derover, hvis man forsøger at holde en lav brændstoføkonomi. Det kan man ikke, når man sender den derover. Så er der nok en, der lader den stå og tykke diesel, eller en eller anden, der... mennesker, mand. Ja, men jeg siger, der er mennesker. Jeg magter det ikke. Jeg finder mig ikke. Jeg vil ikke have, at jeg smager dem lige i ansigtet med en vognstang. Jeg er på vej over til skolen og henter mine skolebørn, og så er jeg den, der er smule. Vi ses senere! Jeg skal nok finde vej til dig.
Det er sjovt, det er faktisk svært at klappe ud af rytme. Altså, du må ikke klappe i en rytme, det er faktisk ret svært. Den er 8 minutter over 16. Jeg burde faktisk nok næsten trykke igennem. Jeg er på vej hjem. Jeg har sat mine skolebørn op, og jeg har sat mine skolebørn af. Jeg har en citron bagved mig, der gerne vil køre stærkt, men nu bliver det ligesom problemet, når der ligesom kører sådan nogle gamle ældre mennesker op foran os. Så må vi nok have lige ned i fart igen. Hvad kører de gamle der? De kører 80, 88, 87, 86. Kører de 86? Jeg tror, de kører 86. Det er så det, jeg godt kan lide ved Mercedes, det er, at du kan tage et trin, altså en kilometer i timen ad gangen. Du kan også putte en kilometer i timen på ad gangen. Der er du ikke forpligtet til at tage en to stykker, som min egen den er. Altså min egen bil, Renault Clio. Den har det nemlig på den måde. Den er to eller ingenting ad gangen. Det er mega frustrerende. Mega frustrerende. Og jeg skal love for, mit brændstof, det er jo blevet ødelagt, da jeg kom over på værkstedet. Men jeg har kørt 17 km alt i alt, 17,4 km alt i alt, hvor jeg har lavet noget besparelse. Hvor de fire søjler er gået fra at være trip, trap, træsko, hvor rullende hjul var en af de dårligste stillet til at faktisk at hvad sagde den der sagde den sagde den rullende hjul bedst stillet faktisk. Og men de er ikke op og give mig stjerne nu. Og det tror jeg simpelthen ikke vi når inden jeg er hjemme. Og så 10,7, den lå på 14,6 eller sådan noget andet. Så vi har da også fået den trykket lidt der i brændstof siden start. Altså det vil sige siden den blev hentet. Og jeg tror det er bossman der har været over at hente den for virkelig at smadre mit efter jeg sagde 8,8. Jeg tror, han har mindre verdenskomplekser, sådan et eller andet. Jeg skal fandme ikke vinde over mig. Det kræver lidt, at du kører pænt, og det gør han bare af. Det var en gammel blå lille bil, der var der. En lille blå bil, gammel bil. Jo, det var hestepigen. Jeg går ud fra, hun er hestepige. Hun er over i lægehuset. Eller over i dyrelægeafdelingen, over ved den der lægedyr og noget der. Hvilket minimum, jeg skal have købt nogle tabletter til den bitte bruf. Så er spørgsmålet, om de har åbnet eller lukket i morgen, eller om det kun er skoler, der har åbnet eller lukket i morgen. Fordi jeg har fået fri, på grund af, at der ikke er noget at tyre med. Og når der ikke er noget at tyre med, så er jeg fået fri. Den er bare ikke god til at skifte gear. Jeg startede helt fra nul af på den her diskussion her med skide gearkasser. Det er pisseirriterende. Jeg kan godt sige at græde lidt indeni, tror jeg. Og det kan jeg faktisk godt. Og det er utroligt så lidt, der skulle til for at få den til at accelerere. Og den trækker gearne alt for langt. Nu forsøgte jeg lige at accelerere fra 0 til 100, dengang da jeg skulle ud foran dem her. Altså der vil jeg sige, det bør den kunne gøre. Skifte omkring 3.000. Det er ikke fordi, at de sidste fra 3.000 til 4.000, det får mig til at løbe 100 km på... Altså overhovedet ikke. Som jeg overhovedet ikke. Altså det er stadigvæk... Skifte gear. Altså for helvede. Og det er det, jeg ikke forstår. Hvis den kan accelerere langsomt på den måde, hvorfor kan den så ikke køre langsomt, når jeg for eksempel beder den om at hoppe på 80 km i timen, og jeg er på 60 for eksempel. Jeg beder den om at køre 84. Så skifter den gear ned til fjerde gear. Sådan noget. Hvorfor helvede ikke bare gøre det stille og roligt i det gear, du er i, og så bare accelerere op til det, jeg bedte dig om? Hvorfor skal du gøre pis og potter? Ud af det. Der er altså godt være det godt for knæet. Pisse lækker for mit knæ. Men fuck, hvor er jeg træt af det, når man tænker på det i forhold til, at... shit lord. I skal op mit ansigt igen. Shit lord, for ellers kan jeg ikke vippe den anden. Det duer ikke. I kommer lige til at hænge og dingle lidt nu. Det kan gå an. Nej, jeg ved ikke lige, hvorfor den her vinkel her, den er fuldstændig miserable. Jeg er ikke glad for den. Ja. Jeg er kommet hjem, jeg er landet, jeg har det godt. Jeg er super på bussen, fordi den accelererer, som den gør. Jeg synes ikke, det er jorden, den accelererer, som den gør. Men nøj, hvor er det rart. Min airconditioner, den virker. Yeah. Så det er fedt. Det er top dollar, det er top nice, det er top lækkert. Det er bare alt med top på. 16-15, vi må nok hellere få trykket igennem herovre. Psh.
Sådan der. Det er dejligt. Så er der så fri til mig. Jeg vil også sige tusind tak for i dag. Tak for nu. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Hold den flyvende.